Hej alle sammen, velkommen til vores kanal Familie Læs fra København. Mine børn har fået en, kan du vise det, Philip? Let me take it closer. Mega Saturday. Mega Saturday EX, something like that, okay? Ja. Og der er med 8 boosterpakker, okay? Så du kommer til at åbne 4, Philip, og Solomon også 4, okay? Jeg skal have de her 2 kort i min map. Så Mega Cigar EX, okay? Let's go. Jeg vil ikke gerne smadre den sådan der, så vi starter mest her. Bare sådan der, ikke? Ingen gang frelst, altid frelst, guys. Ja. Jeg tager lidt en af gangen. Så var sådan noget. Ej, nu skal vi vise i kamera igen. Nej. Må jeg lige få den der? Ja. Så har vi den her. Forsigtigt. Okay. Pas på guden. Der er også noget der. Men vi har noget. Vi har en klistermærke. så har vi Læg ryggen til. Så. en lille kort. Okay, lad mig så en større kort. Promo EX. Yes, Det er en lille kort. Ja, det er også en promo. Her. Det var spændende. Det er min. Jeg skal tage det der. du får den her bunke. What? Husk at få den. Hvem starter at åbne? Ej, denne gang jeg starter ordentligt meget at åbne. Så den Jeg fik også Fantasmo Flames. Jeg fik den her. Og selvfølgelig den her. Og selvfølgelig den her. Ja, jeg håber at få Oj. Charizard. Jeg har fået så mange af dem her. Okay, jamen du Jeg starter så. har ikke engang fået. Jeg har fået alle. Ja. Du starter med hunden. Så du kan sådan noget og vise det. 4 forskellige pusepakker. 4 forskellige. Jeg har 3 nu. Hvad er de unge? Nå, jeg Nej. Vis til kamera, stille under. Okay, jeg skal bare tage den her væk. Ja. Okay. Ja, sådan, det er meget... Det er flot, det der, hvis du gør sådan der. Ja, det er fedt sådan. Han har fået Shine Up. Han har fået God Pack. God Pack. My days. Wow. Der er ikke en Eevee EX. My days. Mega Gengar. Mega Pikachu. Mega Charizard. Mega Dragonite. Shiny Mega Umbreon. Slottex. Den skal jeg have i min mappe. Det er Vis til med kamera, den er flot, den der. det er med yndlings-Pokémon her. Du må have kæmpe chok. Okay. Den skal jeg have i min mappe med yndlings-Pokémon. shiny? Ja. Husk 2% på den. Fantasmo Flames. Hun får Fantasmo Flames. Let's go. Jeg var helt sådan. Alright. Så kan vi så Jeg drømmer på en cool Charizard. Giv mig Charizard, ven. Nej, ikke sådan der. Okay. Eller, det må jeg selv om. Okay, slowly. Langsomt. Energy. Vent, er det Meow? Så det var Meow. Er det Goosebumps? Jeg kan ikke se det. Goosebumps. Okay. Og det er det shiny her Pokémon. Men er det hullet nu? Shiny. Nej. Det er shiny. Og hullet. Så er hullet. Ja. Så får du shiny. Skal du slå mig? Okay. Cool. Første action. Så ja. Så er det sådan, at åbner Perfect Order. Let's go på til. Vent. Okay, let's go again. Let 3 packs smacking. Undskyld. Jeg håber, jeg får Charizard og guld. Jeg får ligesom Charizard, guld Charizard, og 2 af de der guld, det skal være mine. Altså, what? Okay. Kom nu, giv os en god pack. Shiny. Må se. Wow. 2 guldstjerner. Sølv. Wow, den er flot. Se. Den er flot, så Den er god, hva'? Og så kan du se, shiny her. Så åbner jeg nu Perfect Order.
Wow. Kan jeg se? Giv mig. Så skal vi nok have sådan Hov. Jeg kan forstå det. Men det er mærkeligt, at vi har ikke fået sleeves. Nej, det får man ikke rigtig. Shiny? Nå. Hvis jeg havde haft shiny. Ogabe, Eevee, Singalingong, Martin Sne. Golachina. Noto. Jeg får et eller andet helt, kan jeg sige. EX! Wow, den er sejt. EX, ikke dårligt. Måske skal det der 2 sekunder, så er det langsomt. Den har jeg ikke. Camry EX. This is nice. En Camry. Har du mere shiny? Jeg har kun 2 mulige. Jeg er 3 til. Jeg har 4 Jeg tror, vi får hele tiden 2 shiny. Helt for gerne. Ja. Ja, jeg håber bare på en guldstjerne, så er jeg færdig med den her quiz. Jeg glæder mig. Please giv mig guldkøb, så er det fedt. A small flame. Tag small flame. Har fået guldkøb. Der er ikke mere. Snorlax! Skam. Sådan. Først lige. Okay. Ja, han har fået noget dårligt. Ja, det kan jeg se. Det er lovligt. Slap. Jeg fik Det er alt for Snorlax. hurtigt, sådan. Ja, det er fint. Jeg skal lige kigge på det. Lidt højere. Lidt højere op. Ja, sådan der. Shiny? Nej, det er shiny. Et guldstjerne. Hello. Big. 2 booster bare Hvad vil kan du sige? Wow. Det Så Det tag er små perfect. flames først, eller perfect order. Lad mig se. Det er perfect order først, okay. Jeg så det. De sagde alle sammen perfect order. Det vil gemme mega tævsattet. Ja. Vi vil have mega tævsattet, ikke? Og så køber vi den, ikke? Så kan jeg købe den for 25.000. Det er billigt. Ej, 500. Okay, det var lidt sjovt, det var. Jeg får guld. Langsomt. Ja. 6 af dem. Det var monstre. Kom så. Shiny. Bum! Forhåndet godt. Wait, hvad sagde jeg? Oj, guldstjerne! Vi sætter på. Nå, den har jeg byttet. Ja. Den har jeg ikke. Og tag en sætter på, så kan du se. Det var bare en guldstjerne, og jeg fik det. Let's go. Klar. Wow, en rigtig flot follow. Den har man lige vist. Ja, så er mig. du- Så er det Så er du hurtigt skal. Jeg var bare, jeg har ikke den her. Og så, For langsomt. Det er for hurtigt. jeg var bare en guldstjerne, og det lykkedes. De vidste det derfor. Så er det glad, fordi jeg får en EX, Ja, så er der og så en guldstjerne. Jeg tror, det er fair nok. Så er man kun få 2 sølvstjerner, det er ikke så godt. Så er resten på nu. Okay, jeg tror det er godt. Den er okay. Der er 2 af dem. Må vi se? Dinosaur. Dinosaur. Ja, okay. Det er okay, Solomon. Min sidste Din boosterpakke sidste boosterpakke. Let's go, guys. Phantasmal Flames. Den her, de er min spændende. Den tager jeg. Jeg har fået en guldstjerne, og jeg havde den her engang i min map, men jeg byttede den på en Dragonite. Han sagde, der var en lille prik til den, men det var lige før. Han sagde, jeg vil rigtig gerne have den på min Dragonite. Så det var fint nok. Og det var rigtig god. Kom on. Det er sjovt. Den her. Nu er det bare på. Kom. Grand Ball. Og så har vi Born Bronze. Zone.
Og så Det skal man sådan lidt på. shiny. Luxy. Så går det godt. Alright, alright. Jeg henter lige noget. Nej, jeg har det sådan nu. So you're gonna show them Okay, men dit bedste, ikke? Eller? Ja, det er kun shining der. Alt shining. Solomon har kun trækket den her kort. Lad mig bare vise det. Det er lige meget, hvad han har. Vis det alle sammen. Ja, den her. Ja. Så er den her EX. Ja, den får jeg ikke. Og vis dem alle sammen. Nej, så er gule kortet. Godt, og så har vi alle dem her. Nej, vi mangler en sidste en. Shining hele vejen. Holo Som er og reverse holo. Mwah. Mwah. så får den her. Alright. Så er det sidste kort fra hvilken pakke der har trukket den her, den der gul ting kort. Perfect Ja, order. perfect order. Vi Ikke trækker den. fortæl den her, det må Solomon fortælle. Ja, det må du fortælle, hvad der skete. Hold nu her. Hvad vil Solomon fortælle? Alene. Og jeg trækker Vi den fik her. den her. Er det som mig? Er det som trækker? Det trækker Må jeg jeg. lige gøre det? Den bedste. Ja, fortæl, hvornår var det? Hvad? Det var i går eller i forgårs? Ja, det var i går. Det var i forgårs, vi fik... Nej, men Det var i går. i går fik vi den her kort. I har trukket på den der perfect order. Ja. Hvorfor Pusterpakke. kan man ikke se, hvor det er skyldt? Det er fordi, sådan der. Den bedste kort, man kan egentlig få på sættet. 2.000 kroner faktisk. Men vi skal grade den her kort, så bliver det en PC 10 eller 9. Mm. Så bliver det måske 25.000. Så er vi glade for. Det er ikke en 3 guldstjerne, de er bedre end det. Så siger vi tak for i dag, at I så med og synes godt om vores kanal og abonnerer. Og vi siger tak for denne gang. Yes, sir. Og Hej det så godt. Ses. Luk. ses. Bare gør munden.